Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Billy B. Her er færdig en super fed bikerstøvle, lavet i det helt klassiske look, men lige et lille twist. Hvis vi vender den om, så kan vi se, at der er påsat nitter her på bagsiden i sølv, og de matcher jo rigtig flot spænderne her på siden. Det er lavet i noget kraftigt skind, noget olieret sort skind, og der er jo sådan, at man kan justere spænderne, hvis man har brug for lidt mere plads. Udvider man den lige lidt her og udnytter slissen. Man kan også stramme den til, så den sidder mere til på benet. Ellers er lynlås indvendig. Og hvis vi ser den indvendig her, er det skind hele vejen ned, så den er altså rar både på inde og ude. Når man kommer i den, rummer den rigtig godt herude i foden, så den er altså ret stor i størrelsen. Man skal lige tage nummeret mindre end det, man er vant til. Det kan godt være, at den lige sidder til, når man så kommer i den, men den skal nok give sig. Der er en blokhale på 3 cm, ret nem at gå på. Der er lige sat gummi herunder, og gummi under forfoden, så den er blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.